Hvor vi i Danmark har den kongelige livgarde, har Storbritannien 5 regimenter samlet under The Foot Guard, som står vagt om den engelske dronning. 2 af de 5 regimenters tilhørende orkestre er i dag i Danmark til Rosenborg Tattoo. Dette er helt usædvanligt, da der ved vagtskiftet ved Buckingham Palace altid er 2 orkestre med til vagtskiftet, så man har travlt i London i disse dage. Som noget helt specielt er tamburmajoren i dag i det gyldne state dress til ære for vores kongelige honnørmodtagere. Vi er stolte af at kunne præsentere Scots Guards og Irish Guards fra Storbritannien.